How are you doing? Ah, der var lidt Joey over det. Ja, how joy. You doing? How are you doing? Det er bare sådan, at serien ikke stadigvæk kører, så kunne vi lige hoppe ind i den der, lige stået inde på, hvad den hedder, den der café. Central Perk hedder den. Central Perk. Det var i hvert fald Aqua med How Are You Doing, som er ugens Radio 100 hit, den nye single fra Aqua. Yeah. Den kommer vi til at spille her meget i løbet af ugen, og giver den lidt ekstra kærlighed alt det der. Mm. Så kunne jeg godt tænke mig at starte med at spørge dig, René, her i blok nummer 2. How Are You Doing? Du skal jo, du skal bokse. Mhm. Mod Stig Tøfting? Ja. Sidst vi stod... Stig Tøfting. Stakkel Stig Tøfting? Det er godt, Lene. Han er så død. Alright. Altså, jeg vil sige det på den her måde. Jeg håber, at Stig kommer... Altså, jeg håber, han har trænet, og jeg håber, han slår så hårdt, han kan. Fordi jeg kommer til at slå så hårdt, jeg kan. Det var også... Det var planen. Sidst vi så Stig Tøfting i en boksering, præsterede han jo... Det var jo ikke en boksekamp. Nej, det var det ikke rigtigt. Hvis jeg havde haft ham der... Hvad hedder han? Sidney Lee. Nå ja, hvis jeg havde haft ham der, hvis jeg havde haft hans nummer, så kunne jeg bare sms'e ham, så var han jo faldet om. Men jeg skal jo ikke det. Men René, har du prøvet at bokse før? Ja, det har jeg, og jeg vandt. Okay, men her må jeg lige. Okay. Jeg kan ikke huske, hvem du... Det var en dørmand i København, der udfordrede dig, ikke også? Jo. Og så kommer... Og jeg var der ikke, desværre. Jeg hører bare bagefter, at Diffen, han kommer ud til lyserød smøg og Barbie Girl. Og alle sidder og hyler og griner nærmest, ikke? Så går det 30 sekunder. Så 1 minut og 54 sekunder. Okay, jeg skulle lige lægge lidt på, ikke? Ja. Godt. Men så ligger han den anden fyr der i gulvet og rejser sig ikke. Sådan. Så er det fucking sejt at komme ud til lyserød smøg og Barbie Girl. Ja. Har du tænkt dig at gøre det igen? Kommer du ind til Barbie Girl igen? Nej, jeg har en anden overraskelse faktisk. Noget, der passer meget, meget mere til... Til den situation. Nu er det jo anden gang, jeg skal bokse, så den her gang bliver det Cartoon Heroes, eller det, du siger? Nej, vi skal lige et step op. Landsholdssangen, eller hvad? Vi havde vi vide. Vi glæder os under alle omstændigheder til at se dig. Det bliver sjovt. Men prøv lige at høre, nu er I jo så gendannet, det er efterhånden et par år siden. Nu er I gang med tredje studiealbum. Har I overhovedet tid til det her Aqua? Fordi altså, Line, du render rundt og flørter med noget skuespilleri. Ja. Søren, han laver noget high matematik. René, du bokser, du samler ind til familier med kræftramte børn. Altså helt ærligt, har I overhovedet tid til at lave Aqua? Altså Aqua, det er som det er 100% det, vi laver nu. Altså jeg har filmet lidt indimellem, jeg så helt har været på min 9. film nu, og har en film tilbage i maj. Men altså hovedsageligt, så er det Aqua, vi fokuserer på. Og altså drengene, de længere, jeg ved ikke hvad, Claus og Søren, hulemænd, de sover i studiet. Altså jeg har ikke set min mand i en evighed. Så vi er det her, og vi knokler, og det bliver et fucking godt album. Jeg kan fortælle til folk, der sidder derude og tror musik, det er sådan et 8-4 job, så kan jeg fortælle, at jeg stod op klokken 4:15 i morges, og så kiggede jeg på min telefon, og så gik jeg ind på noget, som man kalder en Dropbox, hvor man ligesom kan se forskellige ting. Og der kan jeg fortælle, der havde drengene lige uploadet noget for 58 minutter siden, da jeg stod op. Så det er altså ikke sådan et 8-4 job, det er sådan et 8-8 job, hvor at, de der virkelig bliver givet gas. De arbejder faktisk bedst om natten, så... Ja. Lige her kort til sidst, bliver How Are You Doing, bliver det et pejlemærke for, hvordan albumet kommer til at lyde i sin helhed? Det bliver meget mere dansagtigt, og vi har jo bevæget os meget væk fra de her altså, små universer, som vi også havde dengang. Altså, vi synes selv, vi har opfundet den dybe tallerken igen for os selv. Der er meget hårdere lyd. Det er fire gulve og dansagtigt. Og et par dark horses, som vi plejer. Så det er et genfødt Aqua anno 2011, vi får at høre. Ja, det er det i hvert fald. Og så også i forhold til hvor vi kom fra sidst, der er der sket store forandringer. Og lige nu kan man sige, må vi nøjes med første singlen How Are You Doing. Den er ugens Radio 100 hit. Lena og René, tak fordi I lagde vejen forbi. Tusind tak. Og held og lykke med alt det arbejde, der ligger foran jer. Tak skal du have. Vi glæder os til albumet. Det her, det er tidligere Radio 100 hit. Her er Burhan G. Søvnløs, klokken den er 19 minutter over 8. Godmorgen.